Ja, det er Blak her, på vej ud for at motionere, fordi lillemor siger, at jeg bliver fære og fære. Hun kiggede på mig her en anden dag, så sagde hun, hvad helvede har du været med i trafikuheld? Så siger jeg, hvad mener du med det? Jamen, sin airbaggen er slået ud, sagde hun så. Siger jeg, nej, det er sgu da bare fordi, jeg har bygget en carport til John Dillermand der. Så kigger hun på mig, så sagde hun, ja, du har nok ikke behøvet at bygge en dobbelt carport, det må jeg bare sige. Så hun har lukket for det varme vand der. Så siger jeg, altså lille put kan vi? Nej, sagde hun, der er lukket. Så siger jeg, hvad så med et bedt blowjob eller noget? Så siger hun, jeg skal dævderne ikke puste med dig, du har pustet nok. Nå for helvede. Jamen så ikke noget at gøre jo, så må jeg finde ud af, hvorfor fanden man blev så fed der, så jeg gik ned til doktormanden. Og han sagde, kom ind for, og det gjorde jeg så, og det var fint at have kigge på mig der. Så siger jeg, ja, det er sgu, hvordan med kosten? Så siger jeg, det er god nok, jeg spiser der lige der gang om dagen i skærsnå. Så siger han, hvad med bajer? Jamen jeg drikker kun bajer på dage, der slutter med G, sådan og det har jeg altid gjort. Det er man nødt til at være lidt fornuftig jo. Så sagde han, prøv lige at lægge det op på briksen, og så undersøgte han mig altså i hoved og i røv for helvede. Så sagde han, ja, den er god nok, den er helt galt, du har en bygningsfejl. En bygningsfejl, sagde jeg. Hvad mener du med det? Jo, din mund der er cirka 4 gange større end dit røvhul, så det er det, der er galt. Så det er et flaskehalsproblem. Så sagde han, det kan godt være, du skal øve dig på at være bedre røvhul. Se nogle videoer med Donald Trump. Og det var det. Kan du have en god dag?